Jeg har jo lavet den her bog, Den store gør det selv jul. Og derfor er jeg lige i øjeblikket rigtig meget rundt og vise, hvordan man laver nogle forskellige juleprojekter. Til min anden DIY-bog, som egentlig kun kom som en e-bog tidligere, der lavede jeg redesign af loppefund. Ofte kommer vi hjem med alle mulige ting, som vi har købt på loppemarkedet, som vi ikke helt lige ved, hvordan vi skal gøre af dem, når vi så kommer hjem med dem. Så her er faktisk en hylde i tegtræ, som jeg skar lidt til i bagkanten. Og så har jeg hængt den op med bælter. Det her, det er så sådan nogle slangeskindsbælter. Jeg er jo gået fra ligesom at lave designs for andre firmaer, til nu at mere formidle idéer og formidle design. Altså både det, at jeg skriver om mode for Jyllandsposten, hvor jeg formidler godt design, synes jeg. For ugeblade og månedsblade laver jeg de her idéoplæg til, hvordan kan du lave nogle DIYs. Jeg har også på et tidspunkt været med i nogle japanske indretningsbøger. Den ene har vi sågar fået forsiden på. De er jo fuldstændig pjattet med dansk design. På et tidspunkt lavede jeg også en artikel til et blad omkring, hvordan man kan genbruge jeans. Og det kan man jo på rigtig, rigtig mange måder. Men en af dem, som jeg synes er meget vellykket, det er den her pude, som altså, jeg synes, den får sådan et lidt eksklusivt look. Den er meget fint. Det er egentlig ikke så meget det at producere noget design. Det er mere at formidle en god idé.